Ja, tirsdag den 10. juni er vi taget til Sølund for at skal snakke med to kendte duer, som det her Kisser og Søren. Og dem har jeg så fået lejlighed til at få her i studiet til en snak. Hvor mange år har I sunget sammen? Jamen det har vi faktisk gjort i, ja, jeg kan så ikke engang huske det. Men lige med den stil, vi kører nu, det er en 12-14 år. Det er nok, ja, det er 14 år, vi har kørt med det her. Hvad lavede I før I blev dansk topsanger? Jamen jeg har været i en sparekasse i mange år. Og jeg har også været ude og sendt nogle flyver afsted ude på Billund Lufthavn. Så jeg har lavet sådan lidt af hvert. Jeg er oprindeligt uddannet på kontor. Ja, så havde vi jo en taxavognmandsforretning i Vejle, vi lå og kørte med. Men så efterhånden så blev musikken, det blev jo mere og mere. Så måtte vi jo droppe den til sidst, og så gå helt over på musikken her. Og det er så cirka, jamen det er nok der 12-14 år siden. Nu siger du, at du har kørt taxaen. Hvordan var det at sætte kunderne med i vognen? Kan du så lade være med at så synge, når du kører taxa? Ja, når der var kunder med, så sang jeg ikke. Jeg kunne godt komme i tanke om, når der ikke var nogen med. Ja, så hey, nogle gange så har man jo god tid til også at få nogle idéer til nogle melodier, tekster og sådan noget. Men altså efterhånden så blev det for meget med musikken, og så droppede vi taxaen. Hvorfor valgte I at blive sanger? Jamen for det første så er det jo et positivt job, og vi kunne godt lide, at vi skrev vores egne sange, og så var det også rart, hvis der er nogen, der gider at høre på det. Så jamen det er fordi, det er utroligt positivt, og alle mennesker bliver glade af musik. Jamen, det er faktisk rigtigt. Ja, altså, vi har begge to sunget, fra vi var faktisk ganske små og gået i den samme ungdomsklub. Og jeg holdt så lige en pause på en del år der. Men så fik Søren mig jo lukket med igen med i sådan en countryorkester. Og så har vi blevet vel i siden. Hvor mange år har I sunget på Sølund? Puh, jeg tror det her er 6. år. Ja, nej, det kan vi ikke engang gøre. Nej, jeg tror det er 7. år. For vi var her allerførste gang med den slagerbrej, så vidt jeg husker. Nej, vi var allerførste gang op på Storescenen. Ja, det er rigtigt. Og så har vi, jamen det er nok, må ikke det er 6 eller 7 år? Det er 7 år. Ja, i træk. Ja. Ja, så er det tæt på. Ja, ja. Næsten i træk. Og det er 7. Ja. Ja. Og jeg husker den der ene gang, vi fik lov til at være på Storescenen. Det var helt fantastisk vejr. Jeg tror, det var 32 grader. Det var helt vildt. Ellers så er der jo for vane heroppe, det er meget tit at regne med. Det er jo rigtig ærgerligt. Hvordan har I det med, at publikum kommer op på scenen til jer? Jamen det har vi det rigtig godt med. Vi synes, det er rigtig, rigtig hyggeligt, og en stor del af det også. Det betyder også rigtig meget for os at have den der kontakt med folk. Og også selvom vi ikke er på Sølund Festival, hvis vi er ude på alle mulige andre jobs, så går vi altid meget ned blandt folk og synger. Fordi det kan vi simpelthen godt lide at være tæt på publikum, så det har vi det rigtig, rigtig godt med. Hvordan er det at være med i dansk slagerparade? Jamen det er jo altså sjovt. For det første så er det jo sjældent, at vi når at snakke sammen. Fordi at hvis vi er i Frederikshavn, jamen så er Richard Ravnvald, så er han på Fyn, og Susanne Lane er på Sjælland, og Lisa Per er måske i Sønderjylland. Så vi når aldrig sådan lige at snakke sammen. Så er det dejligt at være sammen den måned der. Der er jo en masse historier at fortælle. Plus at vi kommer jo rundt til kæmpe stort publikum alle steder i den måned der. Nu har vi så lavet lidt om på det her fra næste år af. Der hedder det så Stjernekavalkade og populær musikken på tur i stedet for. Men ellers så er konceptet noget af det samme, ja. Hvordan er det så at være med i Top Charlie, hvor Kjell Heiken præsenterer, når I skal på scenen og synge? Jamen det er jo også en stor fornøjelse, for det første så er Kjell et utroligt sødt og rart menneske, og utroligt professionelt. Han ved bare lige nøjagtigt, hvad han har med at gøre, så det er rigtig dejligt. Og der er jo rigtig mange mennesker, der efterhånden ser det, så det er rigtig, rigtig dejligt. Det er det. Det vil jeg godt give dig ret i. Skriver I selv tekster og synger også andre tekster? Hvad kan I bedst lide? Jamen altså, langt, langt de fleste af vores sange, det er nogle, vi selv har skrevet både musikken og teksten til. Men så en gang imellem, så falder man jo over en, som man tænker, havde vi bare lige selv lavet den.
og så indsynger vi måske den. Vi har det fint også med at synge andres ting, men altså, det er jo sjovt at komme rundt i landet, og så se, at folk efterhånden kender vores egne ting, det man selv har lavet. Det er der en stor tilfredshed ved. Så, men begge dele er fint. Jamen, det er jo kun positivt, og jeg vil sige, at selvfølgelig er det sjovest at måske synge vores egne, fordi at det er jo rart, når folk de lærer dem at kende, og de selv kommer og spørger efter, skal vi ikke lige have Stella Polaris, eller skal vi ikke lige have dem fra Danmark af, eller sende en hilsen, eller hvad det nu hedder, de forskellige. Men derfor kan der jo godt være nogle numre indimellem, jeg synes, at de vil passe fint til, for eksempel her til i dag, som vi så ikke selv har lavet, så blander vi det lidt. Hvor mange CD'er har I udgivet? Vi har udgivet 14, med den vi kom med her 1. februar. Stella Polaris, det er den 14. Så det vil være nogle stykker. Ja, så er Stella Polaris, det er vores selvlavet melodi og tekst nummer 100. Så det er jo mange, at have skrevet i hvert fald. Så nu vil vi prøve at se, hvordan vi finder på noget her til den næste, til nummer 15 CD. Hvornår kommer den næste CD? Ja, den kommer jo nok her om en halvanden års tid. 2 år måske. Ja. Halvanden. Det tror jeg. Men vi har også snakket om, måske laver vi en CD til jul. Det har vi aldrig prøvet før at lave en jule-CD, så det kan godt være, at vi gør det i år. Så er det jo et lille år kun, der går. Ja. Det glæder vi også til. Hvis I nu har et ønske og et drøm, hvad skal det så være? Jamen, så skal det nok være, at vi fortsat vil kunne få lov til at optræde for sådan et herligt publikum, som for eksempel her i dag og mange andre steder. Et glad og et positivt publikum, fordi så bliver vi også selv glade og positive. Jamen, vi har sådan haft 3 ønsker, det har jeg i hvert fald, hvor man gerne vil optræde. Jeg vil gerne prøve at optræde på Sølund Festival. Jeg vil gerne optræde i Tivolis Koncertsal. Jeg vil gerne optræde i Skyttehuset i Vejle. Det var sådan en barndomsdrøm, jeg havde. Og alle 3 steder har vi opnået at være. Så hvis jeg skulle ønske mig noget, så ville jeg ønske, at vi fik råd til at lave en tv-reklame, som man kunne banke Danmarks Radio snart sønder sammen med, at der skal være plads til den slags musik her også. Det kunne jeg ønske mig. Men det kræver 1 million. Og så vil jeg tage til allersidst et sidste spørgsmål ud af ærmen. Jeg ved, I har været i Tyskland, og hvordan er det at så synge med de store kendte kunstnere derinde? Det må du hellere svare på. Så. Jamen, det er jo dejligt. Det hele det kommer sig af, at vi altid får det via, at vores musik var meget tysk, og vores påklæden var meget tysk, og vores væremåde var meget tysk, og selvom vi er jo ærkedanskere. Men så prøvede vi at lave nogle af vores numre, fik vi oversat til tysk, og fik dem sendt ud i Tyskland, og det gik jo egentlig ganske udmærket, og det er jo et levende publikum, der er dernede. De sidder jo ikke stille på stolene, i hvert fald. Der er knald på, så det har været en oplevelse. Vi skulle også have lavet noget mere på tysk, men vi har ikke rigtig haft tid til det. Men det kan være, det kommer. Hvem ved med Stella Polaris? Det kunne godt ske, den skulle oversættes til tysk. Så. Det har vi tænkt på, men nu må vi se. Jeg vil gerne på redaktions egen vegne sige jer to tak, fordi I vil tage den tid til at snakke med os. Det har været en stor glæde, fornøjelse at kunne snakke med jer, og også at have været hele vejen rundt. Jeg håber, vi snakkes ved en anden gang. Det gør vi da helt sikkert. Vi synes, det har været rigtig, rigtig hyggeligt også at snakke med dig, så det vil vi også gerne sige tak for, at du gad.